Fårup Sommerland fejrer 40 års jubilæum, og har derfor ekstra meget brug for hjælp til de mange gæster. Hej, hej. Hej, du må være flodhesten Dolf. Det er mig, der er pindsvin. Pindsvin? Det kan man slet ikke hedde. Det er noget, man er. Et pindsvin er en form for muteret hamster med pigge på ryggen. Det ligner resultatet af et sygt samleje mellem en rotte og en dum kaktus. Faktum. Hvor er du sjov. Kom med mig, så skal jeg vise dig, hvor du skal til samtale. Dolf hader te. Te er noget hippier, de har i stedet for blod. Det er derfor, de er så fysisk slattende. De sandalbærende badutspringere er fyldt til randen med te og ikke andet. Yes, sir. Nå, Dolf, så du vil gerne arbejde i Fårup Sommerland? Kunne du det? Nej tak. Et sommerland er et land, der kun kan klare eksistere en lille del af året. Det er middelmådigt. Dolf vil kun arbejde i et land, der holder åbent hele året. Og så et sommerland, overrendt af desperate, solskoldede forældre, der vælter rundt og ikke kan holde styr på deres rollinger, der gylper og bliver ved med at skrige, indtil de hver er slugt minimum 9 kilo slik og 15 vaffelis. Faktum. Jamen, det er jo heldigvis det præcis modsat af, hvad Fårup Sommerland er. Så velkommen ombord. Ja, velkommen. Dumme skov! Skoven skal dø i brændets fælde, så snittes det køer! Sådan. Dø! Følg med i Dolfes praktikophold i Fårup Sommerland her. Det bliver den sjoveste sommer nogensinde. Død ved kølle!